Hej Monroe. Hallo. Hvad har du der? Jamen, vi har jo fået nye bluser fra Palette. Ah. Den er ikke lækker. Jo, den er meget lækker. Jeg vil gerne lige sige, at den ser noget mere rød ud på kameraet, end den er. Den er ikke vinrød, men den er heller ikke rød-rød. Nej, den er rosenrød måske. Måske kan den godt tage den. Ja, den er meget flot. Jeg har taget den med et par bukser, fordi jeg kunne godt tænke mig at vise jer, hvordan den kan gå ned her. Ja. Ja, med lille bælte, som ja, du hører med. Det skal vi lige kigge på, det lille bælte. Det lille bælte, det er lidt sjovt, fordi det er et strikbælte. Ja. Og herinde under, ved jeg ikke. Fordi man tænker, hvad, det kan jo ikke sidde fast, men det kan det godt. Prøv at se. Det er en lille, altså en lille knap. Ej, det er smart. Jeg synes, det var lidt smart, faktisk. Nå, meget vidunderligt deroppe i kraven. Ja, det synes jeg også. Ja. Og så får man sådan en helt afslappet lille... Det kan jeg altså godt lide. Jeg synes faktisk, det giver et eller andet. Ja? Ja. Hvad koster hun? Det koster 2,99. Nå, er det kun til tønnepiger? Mm. Eller... Nej. Nej. Hvad størrelse har vi med? Den kommer i størrelse ekstra, ekstra small til størrelse 4XL. Yeah. Så er der jo til alle. Der er til alle. Hvor kan man få hende hen? Men det kan man her i Vejle. Ja. Ja. På det store internet. Ja. Men så skal man jo være opmærksom på, at der er en lille ventetid. For vi skal jo lige hente den i Vejle. Ja. Ja. Den skal over sø og vand. Hun er meget, meget vidunderlig. Hun kan noget med den kant der. Det er sådan en tønt stræk, og den går sådan ud og sådan lidt vestagtigt på en eller anden fed måde. Ja, med et lille ærme. Ja. Og det er sådan noget ribkant på de der sådan ærme. Ja. Ej, det er også meget, meget lækkert. Meget, meget sød. Meget lækkert. Virkelig, virkelig sød. Ja. Så, vi må konstatere, at vi elsker den. Vi elsker hende faktisk. Ja, meget højt. Meget højt. Ja. Så hvis du skal være heldig at købe en, så skal du nok skynde dig, inden vi andre har elsket den lidt for højt. Ja. Ja, kom ind og køb hende. Hun findes i Vejle eller på det store internet.